styrker vores viden om børns og unges brug af teknologi i naturen. Vi undersøger, hvad det gør ved børn og unges naturoplevelser, at de tager teknologi med ud. På vores hjemmeside naturligteknik.dk kan du blandt andet finde en app-oversigt, hvor vi har kategoriseret både apps, hjemmesider med videre. I oversigten der kan man se, at der er nogle apps, som er konstrueret som apps, hvor man kan slå op som opslagsværker. Og der tager man for eksempel et billede, som i Picture This, så tager man et billede, som så bliver sammenlignet af appen med et register, og på den måde kan man så få klassificeret for eksempel billedet af en plante i det her tilfælde med det hukommelseslager af billeder, som appen ligger inde med. Andre apps er konstrueret til at give børnene sjove oplevelser, mens de bevæger sig. Det gælder for eksempel appen Natureventyr. Nu er jeg gået hen til post nummer 2, som er et kapitel, der hedder Damen, der har det varmt. Og der fortæller den mig, at jeg skal kigge på denne dame her og fortæller en lille kort historie omkring hende. På kortet kan man se de resterende kapitler. Download selv appen for at kunne følge Isdronningens eventyr. Den her applikation den egner sig rigtig fint til familier, der har børn og gerne vil gøre deres gåtur lidt hyggeligere og spændende. Der findes også augmented reality teknologioplevelser, der gennem hologrammer skaber helkropsoplevelser. Der giver børn en anden måde at være ude i naturen på. Det gælder for eksempel for Nationalpark Mols Bjerges nye oplevelsessti. Du kan blive inspireret til nye naturoplevelser for børn og unge på vores hjemmeside naturligteknik.dk. Og så må du endelig kontakte os, hvis du har viden om apps, som vi ikke har i vores oversigt. Kontakt os, eventuelt også, hvis du har lyst til, at vi kommer og følger et forløb hos dig, antropologisk, eller hvis du har nogen som helst information og viden om brug af teknologi i naturen for børn og unge. Thank you.